Det går helt fantastisk godt. Vi skal være færdige her den 9. januar. Altså lige nu klokker vi små bæster her. Vi har, hele konstruktionerne er ved at blive samlet ved svejse, og vi gør ved, at folk har kommet fra Jylland for at hjælpe os med at svejse. Det er vores gamle nabovenner her. Det er ikke noget at gøre ved, Niels. Og det bliver dog spændende at se, hvordan konstruktionen bliver. Der er rigtig mange ting, vi er usikre på, om det nu virker og fungerer og ser ud. Men lige nu går det helt fantastisk. Folk har doneret en masse penge til os. Folk er kommet og hjulpet os. Vi satser på at få bogstaverne op nu her. Og det bliver enormt spændende at se dem også. Vi har kårapparat og de der sider, der bliver lagt med kår. Og sådan en kirketage er enormt spændende. Vi mangler skærmene, skal også på. Og alting er ved at løse sammen. Det er 5 års arbejde, der er ved at løse sammen. Jeg tror sgu, det bliver ligesom, jeg forestiller mig, det bliver helt utroligt.